va. Monsieur. Tiens. Filme. Tiens. Filme. Det sidder godt, det skulle. Ja. Skal jeg starte med at finde? Hvad? Skal jeg starte med at finde? Ja, nej, jeg skal ikke se, hvad der er. Du kan godt se den på almindelig, hvis du kan se det. Det er ikke sikkert, du kan. Det kan jeg ikke. Og ja, mine venner er for tyk til at rigtig høre noget. Det skal vi gøre så. Sådan. Se, hvad det er. Det er sol. Så han kom jo egentlig. Ja. Der er ingen små gris mere, så. Og så er der ikke noget der. Lugt lidt ris. Det var mange. Hvad bliver det? Ja. Hvad er det ikke en sol? Hvad er det en galt? En pjalt? Nej. Hvad er en sol?